frost, sne, kulde. Er det kun mig, der efterhånden synes, at dagene begynder at ligne hinanden? Altså, jeg synes jo, vejret er smukt, Abdel, og jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, vinterbader du egentlig? Nej, det er du. Hvad er det på, jeg? Men det kan være, at jeg senere kommer til at vise andre sider af mig selv og overraske, fordi at i dag skal jeg tale med en, der skal fortælle mig noget om, hvordan det er vinterbade. Og det er nemlig en kæmpe dille lige for tiden. Thor Andersen har vi med, og han tager altså vinterbadning ud til ekstremerne. Det vil sige, her, mens det er minusgrader, så vandrer han simpelthen flere kilometer, op til 10 kilometer flere gange om ugen, uden tøj, altså han har underbukser på. Ja, og det glæder jeg mig rigtig meget til at tale mere med ham om. Jeg tror lige, det var sådan et slags program. Det er det ikke. Nej. Det smukke vintervejr indbyder i den grad til udeliv, og en af de helt store diller i år har været vinterbadning. Og mange hopper med glæde i det iskolde vand, og du er en af dem, Thor Andersen. Velkommen til. Jo, tak. Men du tager det også til ekstremerne med noget, du kalder kuldeterapi. Det vender vi lige tilbage til, men jeg kunne egentlig godt tænke mig lige at starte med at spørge dig. Jeg ved, du hopper i vandet hver dag. Hvor lang tid kan du blive i det iskolde vand, sådan som vejret er lige nu? Altså min PT-rekord, det er minus 4 grader i 12 minutter. Okay, det er imponerende. Jeg kunne godt tænke mig også at spørge dig i forhold til, altså du startede for 4 år siden, det er rigtigt. Ja. Du begyndte at vinterbade, og det var fordi du for 4 år siden led af stress. Du havde en masse symptomer. Kan du lige fortælle mig, hvordan havde du det dengang? Jamen jeg har haft stress mange gange. Hver gang har jeg ikke vidst, at det var stress. Men jeg havde det så skidt, at i en periode havde jeg næseblod. Jeg tog piller 4-6 gange om dagen. Og på et tidspunkt, så påvirkede kroppen så meget, at det begyndte at påvirke noget hukommelse, noget syn og også mit stofskifte. Så der er simpelthen funktioner i kroppen, der sætter fra, når stress det bliver hårdt nok. Altså noget, mange mennesker jo godt kan relatere til. En ud af 3 danskere lider jo af stress. Ja. Men så tænker jeg bare, altså en ting er at have det, som du havde det, med de symptomer. Men så at tænke, når jeg skal i gang med noget kuldeterapi, hvor kom det fra? Det kom simpelthen af længere lægeforløb, og også en tur på sygehuset et par gange med slanger i armen, med forskellige hormoner ind for at se, hvad skal der til for at få mig i balance igen. Og da de har givet mig det, de kunne give mig for at rette op på det og få styr på det igen, så er der jo stadig nogle dele, der ikke fungerede. Altså noget med nerverne og cellerne, specielt i hjernen. Og det er ikke noget, du bare kan få piller for, eller gå ud til en psykolog eller andet og få styr på til dem. Og jeg kunne ikke leve på den måde, så jeg blev nødt til at gøre noget ved det. Så mit studie i biohacking og mindfulness, ekstrem mindfulness, jamen rundt i hele verden, jeg har været i Californien, London, alle mulige steder, for simpelthen at snakke med de bedste af de bedste, også med meditation og så videre. Og det var her, jeg fandt ud af det. Fordi det her, det virker øjeblikkeligt. Så det var simpelthen ny viden for dig? Det var ny viden. Jeg ved også, at du i vinterhalvåret, også når det bliver minusgrader, så går du til ekstremerne, ikke? Altså, altså, og jeg vil sige, det er ordet ekstrem, man skal bruge her. Fordi det, du gør, det er, at du i bare overkrop og med underbukser på og støvler, så går du simpelthen rundt i 10 kilometer, og det er faktisk 3-4 gange om ugen, når det er minusgrader. Hvorfor i alverden gør du det? Altså nu er det sådan, at jeg træner nogle af de største topledere herhjemme og virksomheder i mindfulness og får dem ud af stress. Og for at bevise dem, hvad man egentlig kan med det her, så er det en god måde at vise, hvad man selv kan. Altså hvor meget man kontrollerer sin hjerne, hvor meget man kontrollerer sit fokus, og hvor meget det her det egentlig kan. Så det er en måde at bevise det på, men ikke at opfordre andre til at gøre det. Men så jeg bliver nødt til lige kort at spørge dig, hvordan reagerer folk? For jeg vil tænke, hvad er det for en tosse, der går rundt der? Altså, jeg kan måle det 100 meter væk fra kropssignalerne på folk, at det her det er lidt underligt. Men efter 5 sekunder, jeg fortalte dem, hvad det går ud på, så kommer der smil frem. Og lige netop som du siger, så 1 ud af 3, de lider af stress. Så kommer en meget stor nysgerrighed, interesse. Og det gør faktisk også, at jeg har flere med, blandt andet også naboer, med ude at gå og undervise gratis simpelthen. Du påstår jo, at du kan modstå mere kulde end de fleste af os andre. Det tror jeg på, det har du lige fortalt mig. Jeg tror på, hvad du siger, men jeg synes, det skal komme an på en prøve. Ja. Så jeg har gjort et lille iskoldt kar klar til dig derude, hvor jeg vil møde dig lige om lidt. Men inden da, der vil jeg lige sige velkommen til Lasse Rasmussen, som er overlæge på Vejle Sygehus. Du har en PhD i kroppens kredsløbsreguleringer. Velkommen til. Du dyrker også selv kuldeterapi, Lasse, ved jeg. Thor fortæller os jo, at han har håndteret sin stress ved at fryse. Som læge, kan du lige sætte lidt ord på, hvordan det hænger sammen? Ja, det lyder jo næsten for godt til at være sandt, hvis man med vinterbadning, kuldetræning kan kurere sin stress. Men der er faktisk en rigtig god forklaring på, hvordan sammenhængen den er. Fordi når man udsætter sig selv for den der ekstreme kuldepåvirkning, så for ligesom at modstå det enorme
receptorsignal, der kommer fra termoreceptoren i huden, så bliver man nødt til at lukke alle tanker ude. Så man får altså en eller anden evne til virkelig dyb koncentration, og derfor så når man lærer at modstå kulden, så lærer man også at modstå det stress, som dagligdagen giver en. Derudover så er en enorm aktivering af ens sympatiske nervesystem. Adrenalin og alle de der hormoner, vi kender, når vi bliver stresset, fiser rundt i kroppen. Så det er sådan en ekstrem grad af stress, stresstolerancetræning, kan man sige, når man gør det her. Altså Lasse, jeg ved for eksempel, at du som læge, altså kunne du egentlig godt tænke dig at give recept på kulde? Terapi, hvis du kunne. Ja, det kunne jeg rigtig godt tænke mig, fordi der er efterhånden stigende evidens for, at der sker rigtig meget med vores blandt andet immunsystem, og også vores mentale, kan man sige, velbefindende, når vi laver vinterbadning, og det er også mega populært, men der er ikke ret mange rigtig gode undersøgelser, så det kalder på, at vi skal lave nogle ordentlige undersøgelser, vi kan finde ud af, hvor det fulde udbytte af vinterbadning, og hvor langt man kan komme med det. Du dyrker også selv kuldeterapi, som vi vælger at kalde det i dag. Altså, jeg tænker bare, er et dyk om dagen nok til, at man ligesom får det bedre? Ja, altså et dyk, det er jo, det kan være meget kort tid. Jeg tror, hvis man skal have det fulde udbytte af vinterbadning, så kan nok være i vandet i lidt længere tid. Og det kræver altså noget langsom tilvænning, fordi hvis kernetemperaturen falder, så kan hjertet holde op med at slå, så man skal altså tage det i små bitte tempi. Men en stor opfordring til at gå i gang med det, fordi det er rigtig, rigtig godt på mange niveauer. Jamen, tusind tak til dig, Lasse Rasmussen. Nu har jeg, som I kan se, bevæget mig udenfor i kulden, og jeg fryser faktisk lidt. Men Thor, for fanden skulle jeg til at sige, du står næsten halvnøgen her foran mig. Det er iskoldt, det her. Og nu vil jeg simpelthen gerne have, at du demonstrerer for os alle sammen, at du er super sej. Ja. Hvordan føles det? Vil du ikke lige sætte ord på, hvordan det føles lige nu? Jamen altså, nu er jeg så trænet, at alarmsignalerne går ikke i gang på samme måde. Så, men jeg vil også sige, at jeg vil ikke, altså andre vil nok mærke en vestikken og en kulde og et chok. Altså jeg står og ryster lige nu, ja, ved at kigge på dig. Det er også her choktilstanden vil komme ind, og det er derfor, man skal mentalt træne for at kunne gøre det her, og man aldrig skal gøre det alene. Men en af de grunde til, at du synes, det her det hjælper mod din stress, og som vi også har hørt lægen sige, det er jo, at hele din krop er i alarmberedskab og skal ligesom overleve. Kan du overhovedet koncentrere dig om at tale med mig? Det kan jeg, for jeg har forberedt mig med 50% vejrtrækning. Altså jeg har simpelthen overfyldt min krop med ilt, så min blodkar de udvides, og når jeg så udsætter mig for chokket, så giver det en masse energi. Jeg overvejer det. Jeg har lidt kuldeskær. Altså, jeg badede frem til oktober, og så var det simpelthen for koldt for mig. Men jeg synes, du er super sej, og du er super modig. Jeg vil så lige have et lille sidste råd, fordi det kunne jo være, at jeg blev fristet. Det kunne være, nogen hjemme i stuerne bliver inspireret af det her og tænker, det er fantastisk, jeg kan lige komme ned af med min stress. Men det er jo også lidt halvfarligt, har vi lige hørt lægen fortælle. Så har du lige nogle gode råd til dem, der sidder hjemme i stuerne og kunne tænke sig at prøve det her? Start langsom. Start uden for sæson. Start under en kold bruser. Altid, når du tager ud, så have en ven med, og noget, du får varme med igen. Og så hold dig for kuldevandring, medmindre det er sammen med en ekspert. Sammen med en ekspert. Ja. Rådene er hermed givet videre. Jeg synes, du bliver nødt til at lige få nogle klapsalver for mig. Jeg vil bevæge mig indenfor i varmen, og jeg håber, du vil hygge dig her resten af aftenen. Det gør jeg. Hej, hej. Tak. Hej, hej.